stille og roligt ned igennem Mattisstryget i Store Elver. Rasmus er tydeligt koncentreret. Han har netop fået et par fif fra en lokal, og han vil ikke dele det med nogen. Sådan er han. Ja, han har ikke flyttet sig endnu. Nej, jeg tror faktisk ikke, han gjorde det. Det er altså ikke så. Nu tager han en koncert. Ja. Nu flytter han sig sgu. Nu går det stærkt. Nu har han sat tempo på. For satan. Så. Puha. Tænker hvis vi går forbi en fisk.